Inden vi læser teksten fra Matteus evangeliet, kapitel 25, fra vers 31, så vil vi bede. Kære Jesus, tak fordi, at vi har dit ord. Og Jesus, vi har brug for nu også, at du åbner ordet for os ved din ånd, så vi kan tage imod det, så det kan vejlede os, så det kan være med til at skabe tro og bevare troen i vores hjerter. Jesus, tak fordi, at du møder os igennem dit ord. Amen. Teksten til denne søndag, der står som overskrift verdensdommen. Og der siger Jesus det sådan: når menneskesønnen kommer i sin herlighed, og alle englene med ham, der skal han tage sæde på sin herlighedstrone, og alle folkeslagene skal samles foran ham, og han skal skille dem, som en hyrde skiller fårene fra bukkene. Fårene skal han stille ved sin højre side, og bukkene ved sin venstre. Der skal kongen sige til dem ved den højre side: kom I, som er min faders velsignede, og tag det rige i arv, som er bestemt for jer, siden verden blev grundlagt. For jeg var sulten, og I gav mig noget at spise. Jeg var tørstig, og I gav mig noget at drikke. Jeg var fremme, og I tog imod mig. Jeg var nøgen, og I gav mig tøj. Jeg var syg, og I tog jer af mig. Jeg var i fængsel, og I besøgte mig. Der skal de retfærdige sige: Herre, hvornår så vi dig sulten og gav dig noget at spise, eller tørstig og gav dig noget at drikke? Hvornår så vi dig som en fremmed og tog imod dig, eller så dig nøgen og gav dig tøj? Hvornår så vi dig syg eller i fængsel og besøgte dig? Og kongen vil svare dem: sandelig siger jeg jer, alt hvad I har gjort imod en af disse mine mindste brødre, det har I gjort imod mig. Der skal han også sige til dem ved sin venstre side: gå bort fra mig, I forbandede, til den evige ild, som er bestemt for djævlen og hans engle. For jeg var sulten, og I gav mig ikke noget at spise. Jeg var tørstig, og I gav mig ikke noget at drikke. Jeg var fremme, og I tog ikke imod mig. Jeg var nøgen, og I gav mig ikke tøj. Jeg var syg og i fængsel, og I så ikke til mig. Der skal også de sige til ham: Herre, hvornår så vi dig sulten eller tørstig, eller fremme, eller nøgen, eller syg, eller i fængsel, uden at vi hjalp dig? Der skal han svare dem: sandelig siger jeg jer, alt hvad I ikke har gjort imod en af disse mindste, det har I heller ikke gjort imod mig. Og de skal gå bort til evig straf, men de retfærdige til evigt. Den tale, som Jesus holder her i Matteus kapitel 25, som vi har læst, det er nok en af de vanskeligste og mest spændingsfyldte og udfordrende tekster i Det Nye Testamente. Talen blev holdt på Oliebjerget før påsken, det år, hvor Jesus blev korsfæstet. Vi kan læse i begyndelsen af kapitel 26 og til næste kapitel, da Jesus var færdig med hele denne tale, sagde han til sine disciple: I ved, at om 2 dage er det påske, og så udleveres menneskesønnen til at korsfæstes. Så har vi sådan ligesom sat det ind i en tidsramme. Det var lige før påske. Begivenhederne den dag begynder om i kapitel 21, og det er vers 18. Matteus kapitel 21 og vers 18, hvor der står: da Jesus tidligt om morgenen var til vej tilbage til byen, blev han sulten, og så videre. Og det, der så sker, og de lignelser, som Jesus fortæller efterfølgende ind til Matteus kapitel 25, det er noget, som foregår den samme dag. Hvad det så yderligere sker inden torsdag, det hører vi ikke så meget om. Men torsdag aften,
der er Jesus sammen med sine disciple igen, hvor han ildstifter nadveren, vasker deres fødder. Og det er ved den anledning, at Jesus han holder en lang tale, som vi kan læse i Johannes evangeliet kapitel 13 til og med kapitel 17. Og i den tale, der kommer Jesus igen ind på talen om evigheden. Det er en tale, som handler meget om også det, at Jesus vil sende en anden talsmand, som skal lære og som skal minde dem om alt det, han har sagt. Ja, som skal herliggøre mit navn, siger Jesus. Men i kapitel 14 her i Johannes evangeliet i Jesu afskedstale, der siger han det sådan: jeres hjerte må ikke forfærdes. Tro på Gud og tro på mig. I min fars hus er der mange boliger, osv. Han har altså 2 dage inden torsdag her, der har Jesus talt om verdensdommen. Og han har flere gange talt med dem om, at han snart skulle skilles fra dem. Ordene fra Jesus her i Johannes kapitel 14: jeres hjerte må ikke forfærdes. Tro på Gud og tro på mig. Det tyder på, at disciplene var bange. At disciplene så fremtiden i møde med forfærdelse. Og det er der nok flere grunde til. Dels Jesus taler om, at han skal skilles fra dem. Men også det, som Jesus har været inde på et par dage før, om verdensdommen i Matthæus kapitel 25, som vi har læst. Og det kan tænkes, at da Jesus han havde sagt det, jeg var sulten, og I gav mig at spise. Jeg var tørstig, og I gav mig at drikke. Og så var disciplene, som jo også var mennesker, blevet bange. Det har ligesom vendt blikket ind mod sig selv og spurgt, har jeg gjort det? Er jeg nu sådan, at jeg skal blive placeret i højre side, på højre side? Sådan er vi mennesker nemlig. Når vi hører om frugter, om gerninger, så vender vi blikket ind i vores eget hjerte og analyserer det. Er disse kendetegn nu også i mit liv, så jeg tør kalde mig en kristen? Og disciplene var så fokuseret på det, så de havde glemt, at Jesus siger efter det, at disse disciple, de skal på den dag svare Jesus. Hvornår så vi dig sulten og gav dig mad? Hvornår så vi dig tørstig og gav dig at drikke? Med andre ord, de gerninger, de ting, som Jesus nævner her, det var ubevidst for disciplene. De skulle ikke påberåbe sig disse ting på dommens dag og sige, Herre, har vi ikke gjort det og det? Det vil sige, at disciplene skal ikke tænke, jamen, vi er berettiget til at komme på den højre side, for vi har gået til kristne møder, vi har tjent Gud i menigheden, vi har og så videre. I modsætning til de falske kristne. For eksempel så siger Jesus i bjergprædikenen Matthæus kapitel 7, at på hende skal mange komme og sige, Herre, Herre, har vi ikke uddrivet onde ånder ved dit navn? Har vi ikke gjort mange onde gerninger ved dit navn? Og så skal Jesus sige til dem, gå bort fra mig, I forbandede. Jeg kender jer ikke. Her var altså her også nogle mennesker, som på dommens dag
vil påberåbe sig det, de har gjort. Men det skal de sande kristne ikke. Og nu underviser Jesus alt dem igen torsdag aften. Og da Jesus siger, er i vers 3, jeg går bort for at gøre en plads rede for jer. Jeg er vejen, sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Og i kapitel 15, også i Johannes evangeliet, taler Jesus om frugter i en kristens liv. Gerningerne er et billede i billedet om vintræet og grenene, hvor Jesus siger, at den, der bliver i mig, han bærer mig en frugt. Den, der bliver Jesus, den, der tror på Jesus, i hans liv bæres der frugt. Når vi for eksempel læser, hvordan Paulus taler om det i Galaterbrev kapitel 5, der taler Paulus om, at åndens frugt er kærlighed, fred, glæde, tålmodighed osv. Læg mærke til, at Paulus skriver åndens frugt. Det er altså Helligånden, der bærer disse frugter i en kristens liv, i hvis liv, at Jesus bor. Så bliv i mig, så bær i mig en frugt, siger Jesus. Hele denne afskedstale, som meget handler om fremtiden, om evighedens alvor, den er så fyldt med indhold, at Jesus må sige til disciplene i Johannes kapitel 16, jeg har endnu meget at sige jer, men jeg kan ikke bære det nu. Teksten, vi har læst sammen, det er ikke en lignelse, men det er en realistisk skildring af dommen. Og det første, vi skal lægge mærke til, det er, at Jesus han siger, når menneskesønnen kommer. Ikke hvis han kommer. Og det eneste, der har karakter af lignelse, det er der, hvor Jesus han sammenligner dem på den højre og venstre side med får og med bukke. Men når Jesus kommer, så skal han tage plads på sin herlighedstrone. Og alle folkeslagene skal samles foran ham. Og han skal skille dem, som en hyrde skiller fårene fra bukkene. Fårene skal han stille ved sin højre side, og bukkene ved sin venstre side. Det bliver en alvorlig, men også en underlig dag. På det tidspunkt, hvor Jesus kommer igen, der betyder tiden ikke noget, for vi kan sige, det er jo mange, der skal stå frem på domstolen den dag. Og det er en dag, hvor tingene de endelig bliver afgjort. Den dom, som Jesus der afsiger, kan ikke appelleres, kan ikke ændres. Derfor er det så afgørende for os, at vi kender Jesus, og at vi tager vores tilflugt til ham, mens tid er. I tiden mellem, at Jesus han kommer, og så nu, der lever de mennesker, som er døde, i en mellemtilstand. I en mellemtilstand imellem liv og død. Og jeg tror, at de er ved bevidsthed. De er ikke i deres legeme igen endnu. Men det skal ske den dag, Jesus kommer igen. De kristne, dem der sovet ind i troen på Jesus, de skal i mellemtilstanden vente på opstandelsens morgen, hvor de på ny skal iklædes deres legeme. Mens de vantro skal vente på, at de bliver forkastet i den. Og det spørgsmål, som mange mennesker er optaget af, er, om der findes en evighed. Men det er ikke det spørgsmål, vi skal være optaget af. Men spørgsmålet, hvad skal menneskesønnen
sige til mig på den dag? Det er et stort og alvorligt spørgsmål. Spørgsmålet om evigheden. Spørgsmålet om, hvad der kommer efter døden, optager mange mennesker gennem tiden. I Prædikernes bog, kapitel 3, kan vi læse, at også evigheden har han lagt i deres hjerter. Og det betyder, at mennesker, at vi kan ikke forenes med, at den dag, vi lukker øjnene, så er alt slut. Vi kan godt forstå, at vores krop dør, hjertet holder op med at slå, og vi bliver enten brændt eller lagt i en kiste og begravet. Men hvad sker det med vores bevidsthed, med vores jeg? Og det har ført til, at mange, eller så at sige alle religioner, er optaget med spørgsmål om evigheden. For eksempel er der mange mennesker i Danmark i dag, som har forkastet den kristne tro, og i stedet tror på reinkarnation. Det vil sige, at når jeg dør, så vandrer min sjæl over i en anden krop. Det giver dem ligesom en trøst, at mislykkes det her liv, så får jeg en chance igen. Men at tro på en opstandelse, en fysisk opstandelse, det vil det ikke. Sådan set så kan jeg godt forstå det, for det er jo svært at forstå. Det kan vi kun vide og forstå i kraft af åndens vidnesbyrd gennem ordet. Vi bekender jo vores kristne tro i en 3. artikel, at vi tror på køds opstandelse og det evige liv. Jeg tror også, at mange mennesker forsøger ligesom at latterliggøre det med døden. Og det viser, hvor optaget de er af det, når det kommer til stykket. Når man betragter sit liv i det lys, så bliver det pludselig alvorligt at være menneske. For der ser vi, at det ikke bare gælder dette menneske, men at det gælder evigheden. Vi lever med evigheden nedlagt i vores hjerter. Og den dag, som Jesus taler om her i Matthæus kapitel 25, fra vers 31, som man læst, den dag er der ingen mennesker, der kommer udenom. Her kan vi ikke være neutrale. Her kan vi ikke sige, det vil jeg ikke, det vil jeg ikke noget med at gøre. For dagen kommer for enhver af os. Spørgsmålet er altså ikke, om der findes et liv efter døden. For det ændrer vores tro overhovedet ikke ved. Det har vores tro ingen indflydelse på. Om du tror det ene eller det andet, det ændrer ingenting ved virkeligheden. Men det, som vores tro og det, vi tror på, har indflydelse på, det er, hvad Jesus skal sige på den dag, når han kommer igen. Når det her taler om evigheden. Og så det sidste vers her i vores tekst. De skal gå bort til evig straf, men de retfærdige til evigt. Så betyder evigt her ikke noget, som bare er tidløs, men det betyder noget, som er endeløs. Noget, som aldrig får ende. Himlen, Guds rige, får aldrig ende. Her i tilværelsen ved vi jo, at vores legeme ældes, og til sidst så dør det. Det har en begyndelse, det har en ende. Himlen har en begyndelse, men det har ingen ende. Men det har fortabelsen. Ordet her, evigt, bruges både om kristne, retfærdige og vantro. Den tanke, at det kun er dem, der tror på Jesus, der skal opstå, mens alle andre bare forsvinder ved døden, den er ikke Bibelens tanke. Den kan vi møde hos flere religiøse sekter, også i Danmark.
at det kun er for troende, der er evigt liv, mens de vantro skal blive udslettet. Men her skal vi lægge mærke til, at Jesus han taler om evig. Vi skal gå bort til evig straf. Men når det så også her i Bibelen taler om evigt liv, så betyder det også et liv sammen med Jesus. Ikke bare et endeløst liv, men livet sammen med Jesus. Og jeg synes, det er fantastisk at tænke på, at Jesus har sagt, at han gør en plads rede til os. Han kommer igen og tager os til sig. For hvor jeg er, skal I også være. Vil jeg. Jesus ønsker at dele sin himmel med os. Jesus han ønsker, at vi skal være sammen med ham. Kom I, som er min fars velsigne. Tag det rige i arv, som er bestemt for jer, siden verden blev grundlagt. Når menneskesønnen kommer. Det får vi også beskrevet andre steder i det Nye Testamente. Vi ved jo ikke helt præcis, hvordan det kommer til at ske, men det bliver voldsomt. Og jeg tror også, du der tror på Jesu genkomst, tror på Jesus, skal blive overrasket på i den plan. Fordi det kommer til at ske så pludselig. Men Jesu genkomst betyder enden på denne verdens tidsløb. Alle skal samles foran ham. Han skal holde dom. Han skal skille dem. Vi møder først skildring af selve domssituationen. Derefter domsafsigelsen over de retfærdige. Og til sidst domsafsigelsen over de uretfærdige. Domsfuldmagten tilhører menneskesønnen alene. Kom hit, min fars velsigne. Tag dit rige i arv. Når jeg tænker på det, så beder jeg om, at det også må være de ord, som jeg får lov at høre. Og jeg forestiller mig ligesom, at så falder der 2 sten fra mit hjerte. Endelig. For her i tilværelsen, der lever vi mennesker i konstant fare for at miste troen, for at falde fra. Men den dag, når ordene lyder, kom, så ved vi, at nu er vi nået frem. Tag det rige i arv. Det er et rige, der arves. Det er ikke et rige, man kan gøre sig fortjent til. Og ud fra det må også de følgende ord af Jesus forstås. Ud fra det med arv. Tag det rige i arv. Jeg var sulten, og jeg gav mig at spise. Jeg var tørstig, og gav mig at drikke. Jesus han siger ikke, at de bliver frelst på grund af det, men fordi de er frelst, fordi de tror på Jesus, fordi de tager deres tilflugt til ham, så bærer de disse for dem, for dig, usynlige frugter. Vi skal ikke optage det og kigge efter frugterne. Det er vingårdsmandens opgave. Og det på den venstre side for forbandelse i stedet for velsignelse. Det er alvorlige ord. De går til den evige i stedet for til Gud. Vi kan mærke til, at den evige er ikke det sted, hvor Satan hersker nu, men det sted, hvor Satan og hans engle bliver straffet i evigheden. For Gud har ikke bestemt noget menneske til at gå fortabt. Har ikke bestemt noget menneske til at rammes af denne forfærdelige vrede. Men at alle skulle få del i frelsen. Beredt djævlen og hans engle. Han er ikke beredt til mennesker. Fortabelsen, den evige ild. Men mennesket kan stille sig sådan til Guds frelse i Jesus, at de sætter sig selv udenfor. Og det betyder adskillelse fra ham. Det betyder, at de ikke får del i den frelse, som Jesus har vundet. Og der er det kun fortabelsens mulighed tilbage. For det at gå fortabt, det vil egentlig sige at
tabe det, som Jesus har gjort. Derfor vil jeg også gerne, at vi, ligesom denne søndag, også ud fra den alvorlige tekst her, at vi forstår, hvor vigtigt det er hver dag at tro på Jesus og tage sin tilflugt til ham. Der kan du glæde dig til, at når Jesus kommer, og du skal stå foran ham, og han skal sige, jeg har betalt for dig. Arv det rige, som jeg har vundet til dig. Og det vil vi takke ham for. Tak, Jesus, for den nåde, som du har vist os. Tak, Jesus, fordi at du har beredt et rige, et evigt rige, en tilværelse sammen med dig, som aldrig får ende. Jesus, det er svimlende for os, når vi tænker på det, og vi forstår det ikke. Men tak, Jesus, fordi at vi får lov at tro det og tage vores tilflugt til det og glæde os til det. Jesus, vi beder om, at du vil fortsætte også med at kalde mennesker ind i dit rige. Så vil vi slutte med at modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen.